Hanne, du har været med til at starte countrybandet. Det er chancen op. Ja. Hvornår startede I på det? Ja, det er snart knap 11 år siden her til efterår. Og vi var nogle gamle skolekammerater. Kim Lisby og Jan Lisby, de var startet med at spille i sådan en lille orkester. Og så mødte vi tilfældigvis hinanden, og de spurgte om, kendte mig på skoletiden og spurgte, om ikke jeg havde lyst til at komme ned og være med, og det ville jeg da gerne. Og det er snart 11 år siden. Du synger? Jeg synger, ja. Og de andre spiller? De andre spiller, ja. Jeg kan ikke rigtig følge med. Hvilke instrumenter har man i The Country Band? Ja, vi har 2 guitarer, og så har vi trommer og bas og en stilguitar. Vi øver 1 gang om ugen, og det har vi faktisk gjort fast lige siden vi startede der for 11 år siden. Og det er simpelthen fordi, at vi hygger os, når vi øver og prøver at lære noget nyt, prøver at få nogle nye sange på repertoiret. Og jeg synes, det er en god ting, det der med, at vi mødes en gang om ugen. For der er mange andre countrybands, der ikke mødes så tit, og måske mere, når de er gode, bare mødes, når de skal ud og spille. Men så synes jeg lidt, at ideen går af det, ikke? Vi har vores diligencen som en hobby, og det skal det blive ved med at være. Men det bliver så andet end øveaftenerne. I er jo en del ude at spille, ikke? Ja, det blev det til, da vi havde øvet sådan cirka et års tid. Der var der en mand på Æresø, som hed Henning, som havde Æresø Kro, og vi blev så spurgt, om vi ville komme der.